det er op i tæller, tæller, ikke, som er lavet af tordenskjold, og se, hvor godt vi kan klare den. Det første her ser jo meget let ud, hvis det lige lå være med at hakke lidt. Og der er ikke lyd på, men det kan vi da lige sørge for. Sådan, det er fordi, jeg spillede noget andet, hvor der... Hvad hedder det? Hvor der var noget musik, der ikke lige var til. Sådan der. De her er lidt svære, dem her. Åh, ja. Øj, op på den her. Det var lige ved at gå galt. Yes! Klaret! Nå, den her, den er jo nem nok, siger jeg, og så dør jeg sikkert lige om lidt. Ej, den klarede vi. Den var nem nok. Jeg synes, det hakkede lidt her. Jeg går ud fra, at man ikke må røre dem der. Men jeg ved det rent faktisk ikke. Ej! Det så I ikke. I var alle sammen lige på toilettet der. Alle så sammen. Det gik ellers lige så godt. Sådan der. Så klarede vi den. Det var lige før, jeg klarede den i første forsøg. Åh, det gik da meget godt alligevel. Det gik så godt, at jeg tror, jeg skal finde... Jeg er nok nødt til lige at finde en anden hobby også, fordi... så langt var den jo heller ikke. Hvad, jeg finder lige en anden hobby, og så ses vi lige om lidt. Så har jeg fundet en ny hobby. Escape the Warehouse. Så lad os prøve at se her. Den er ikke helt loaded endnu. Du kan jeg se på, at jeg går på den her måde. Sådan. Nu er den loaded. Gider du godt at gå, så jeg kan komme videre? Og vi skal ind i den her, en stor grønne bil. Stor grønne bil. Ja, nu er vi nede i kloakken-agtigt ting. Hvad skal man her? Skal man, når man skal hoppe over på toiletpapiret, der var helt hvidt, som man ikke kunne se. Der er flyvende reste her. Kan jeg godt vide, hvorfor de fløj. De flyver. Og så en brede sti her, som alligevel er lidt svær. Koncentrere mig lidt. Skal vi ind i de her røde døre? Hvad skal vi her? Udenom boksene? Så gør vi da bare det. Vi skal op af boksene her. Op. Op til det, op til det, op til det, op. Så tror jeg ikke, vi må røre det røde her. Det er bare noget, jeg går ud fra. Så det lader vi da bare være med. Og det her, det er selvfølgelig en labyrint. En labyrint. Og den er svær at se. Der var vi heldige. Tror jeg. Jo. Altså. Jeg skulle til at sige, at det var for nemme, de her oppe her, og så... Tager vi da bare den her vej, i stedet for det nemmere.
levels er der? Der er i hvert fald 18 levels. Jeg ved ikke, om det er finish. Eller om det er en, der sidder fast. Nej, der er 19, kan jeg se nu. Ja, nu bliver vi spist. Wow, a surprise. Og hvad har det så spist? En helt stor skinke, en kæmpe pølse og et kæmpe æble. Åh nej, nu kommer dem her. Dem hader jeg. Fordi det sker altid, det der. Det er den anden vej. Nå, sådan der. Skulle have taget den anden vej, selvfølgelig. Det så jeg godt i sidste øjeblik. Og jeg kan se, at der er i hvert fald 20 levels. Den der vej, den der vej og den der vej. Og der. Og 20, det er sikkert den sidste der. Ja. Er der nogle af dem her, vi ikke har prøvet? Du synes ikke, jeg har set den der med diamant. Den kunne være, vi lige skulle prøve den. Og vi skal allerførst lige prøve nogle af dem her. Lad os lige komme op til de her biler heroppe. Okay, de er fladbiler. altså. Lad os prøve, jeg synes også, at den gik over, så vi prøver den her. Hvad det jævlig står op i? Der er flere her biler, der kører. De er sikkert også flade. Hop over containeren og deres chipcoin. Skal vi op her sikkert. Og skal vi over den her. Og så går vi ind i ventilatoren. Og så går vi ind. Nu skal man klikke på den der. Ja, det var ellers noget, jeg godt lige ville have set der. Nå. Jeg ser det. Vi skal have et. Hvad gør det hvide dernede? Det gør ikke noget.
Hvem bygger sådan noget her, hvor der kun er halvfærdigt? Havde det ikke råd til mere, eller hvad? Ej, noget af et stort keyboard. Hun er derinde. Nå, vi skal bruge kloakken til at komme ud, siger de. Ej, lad os gøre det. Kloakken. Og hoppe på de her kæmpe toiletruller. Og noget afføring. Det er lige tæt nok på. Bliver vi spist. Sikke en overraskelse. Det var lidt svært at se. Jeg var ikke lige langt nok fremme. Åh, det er sådan nogen. Ja tak. Det er sådan nogen, der skubber. Skal vi gå over med pas på ikke at falde ned. Så det gør vi bare. Er vi inde i... Vi er inde i vaulten nu, yay! Yay! Det er jo kæmpe store sække, hva'? Ja, jeg er i gang med at collect the cash. First as you can. Jeg skal have den her sæk. Var der en heroppe nu? Det er faktisk meget sjovt at lave det der. At man lige kan kigge igennem. Nå, lad os komme videre en gang. Og det var færdigt. Nu har vi røde. Kan man ligge på dem her? Jeg har aldrig med en stor en. Kan man svømme hernede i, eller kan man bare gå på vandet? Man kan bare gå på vandet. Nå, men jeg vil sige tak, fordi I så videoen. Smid meget gerne en like, hvis I kunne lide den. Og også meget gerne en kommentar. Og husk at abonnere for fremtidigt indhold på min kanal, og så ses vi bare i næste video. Farvel, folkens.